Very busy all the way through. Og det gælder hotel. Vi er i panik. Sådan siger Enan Galali som reaktion på de sidste bomber. Han er egypter med mange år på bagen i Danmark og med hoteller både her og der. Også i Sharm el-Sheikh. En udsat og sårbar branche i disse tider. Godt nok taler han om panik, men som egypter er han også vant til terror. Helt ærligt, jeg tror, at det bliver en daglig dag. Jeg husker dengang, det kom til et film, det hedder Godfather. Jeg tror, mig og mange andre danskere har ikke sovet et hele uge, når de har set den film. I dag, vi ser det hver dag, en nyheder, og vi går og sover. Alle vil gøre alt for at skulle fyre folk, hvis turisterne skulle svigte. Hvis vi kommer og fyrer dem, og vi vil ikke fyre dem, vi vil gerne give dem tryghed. Fordi eller hvis vi begynder at fyre dem på grund af, hvad der sker, så har vi udviklet en ny terrorister. Halvdelen af befolkningen lever af turisterne, som lægger over 40 milliarder kroner om året. De penge ryger i lommen. Han lever som mange andre af vores trang til sol og vand.